Længere sydpå i politikredsen skal Vlado til at undersøge, hvad der er sket med en mand, der ligger helt stille på en græsplæne foran Burger King. Hallo? Hallo? Jeg taler til ham og rusker lidt i ham. Jeg har med det samme en fornemmelse af, at det er en kraftig spirituspåvirket person. Han sover bare. Han er døddrukken. Det er ikke normalt, at man lægger sig ned på græsset og sover på den måde der. Det indikerer, hvor tydeligt han er påvirket af spiritus. Hej. Jeg har været over at kigge til ham, men jeg kan bare sige, at han sover bare. Han ligger godt på siden. Så kommer der nogle drenge hen, som også har set det og siger, at han er fuld, og han har ligget der et stykke tid. Det er fint nok, drenge. Det er godt. P8-pjorte melding, Mike 17. Der ligger en mand på græsset. Så underretter jeg vagtcentralen. Og så er min plan sådan set at få ham vækket og få ham sendt hjem, hvis det kan lade sig gøre. Hej. Jeg har måske nogle informationer, hun kan være... Kort efter kommer den ansat fra Burger King og fortæller mig, at han har set, at den her person har været op og skændes med nogen. Så han var sådan lidt op og toppes med føreren af bilen, og han blev for øret. Når man siger blødføret, så tænker man, at det kommer ud af øret. Og det er farligt, fordi det er jo en indre blødning, vi snakker om. Hej. Er du okay? Ja, okay. Du har ligget her et par timer. Pågældende er meget beruset og meget snøvlende, og han er også lidt irriteret over, at han bliver vækket. Har du noget legitimation på dig? Nej. Ja. Nej. Hvor bor du hen? Nej. Ja. Hvor er du her i Ringsted? Nej. Nej, okay. Det gør jeg i hvert fald ikke. Okay. Yes. Er du okay? Nej. Det lykkedes efter lidt besvær at få ham vækket. Vi var bare bekymret for, at du kom til skade, for du bløder lidt her fra siden af her, men du kan godt klare dig, eller hvad? Jeg skal nok være lidt nede. Ja, okay. Det er godt. Jeg får kigget på det der øre, og det viser sig at være en rift omkring øre. Det er ikke for selve øret, han bløder. Kan du huske, hvad du hedder? Nej. Ja. Jeg finder ud af, hvad han hedder, og hans personnummer, og lige får det kontrolleret, at det ikke er en, vi har lyst til at snakke med. Og P8 melding, Mike 17 skifter. Og det var det ikke. Og så får vi også registreret på døgnrapporten den her hændelse, så vi ved, hvad der er foregået. Det ender med, at han til sidst kommer op og selv kan gå fra stedet. Nå, men det var det. Altså, der er ikke noget strafbart, at ligge og sove på græsplænen. Og han har ikke været til gene for nogen, mens jeg har været der, så der er ingen grund til at foretage sig noget mere.